Vi udvælger vores æbler efter først og fremmest, at de skal være sunde, og det største problem, det er en svamp, der hedder en skovsvamp, som laver pletter på æblerne. Hvis I ser sådan et æble, som jeg har her, så kan I se, at det er fyldt med sådan nogle runde, brune pletter rundt om på skralden, og det ser ikke særlig godt ud, og det gør også, at æblet ikke kan holde sig, så man prøver at finde nogle sorter, der ikke får skurv. I ser sorten bag ved mig med de store røde æbler, der hænger der. Det er faktisk den samme, jeg stod med her, og det er en af de sorter, vi har, som har vist sig ikke at være særlig god at dyrke økologisk. Det er en sort, der hedder Elstar, og den er meget, meget vanskelig at få til at lykkes. Vi har en anden sort, en gammel sort, som hedder Holsteiner Cox, og den er på den anden side meget, meget robust imod skurv. Den får næsten ingenting og er meget, meget let at dyrke, så skurven er en meget vigtig ting, når vi vælger æbler. Så skal vi også vælge sorter, som er sådan teknisk let at dyrke, og for eksempel igen den røde bag ved mig, Elstaren, den har det med at få frygtelig mange æbler nogle år, og dem skal man ud og pille af ved håndkraft, for at de ikke alle sammen skal blive nogle små bitte knallinger. Der kan kun være en vis mængde æbler på et træ, så man er nødt til at tynde dem. I normal æbleavl, konventionel æbleavl, der sprøjter man, så æblerne falder af. Man har nogle sprøjtemidler, man kan bruge, og så drætter altså 20% af æblerne på jorden. Det kan vi ikke bruge, så vi skal altså gøre det ved håndkraft. Det er helt umuligt at gøre effektivt. Så nogle sorter, der laver sådan nogle unåder, dem skal man også have ud af sit sortiment.